Hej alle sammen, og rigtig mange gange velkommen tilbage til min kanal. I dag, der står jeg inde på mit værelse, og det er simpelthen fordi, at jeg skal filme en roomtour. Det er faktisk min fjerde roomtour. Jeg har lavet en hvert år siden 2016. Det vil altså sige 2016, 17, 18 og nu en roomtour for 2019. Og mit værelse er ikke så stort. Jeg tror, det er 9 eller 10 kvadratmeter. Det er bare sådan lidt... Jeg føler, det er ret lille. Men alligevel har jeg kunne formå at stille mit værelse på 4 forskellige måder. Og i dag der skal jeg vise jer den 4. måde. Det her er i hvert fald sådan, som mit værelse står lige nu. Efter at jeg filmede, hvad jeg fik i fødselsdagsgave, det var faktisk min sidste video, der kom der bare sygt mange sådan der efterspørgelser på, om jeg ikke kunne filme en opdateret roomtour. Og så tænkte jeg, ved du hvad, det gør jeg. Så det skal jeg egentlig gøre i dag. Og jeg tror egentlig ikke, at der er så meget snak. Så lad os egentlig bare komme i gang, og så kan I se mit værelse. Hvis vi starter her ved min dør, så er det bare en helt normal dør. Jeg har sat sådan et her på, som sådan holder mine tasker, fordi at dem har jeg rigtig mange af. Og så synes jeg også bare, at det er pænt, at der sådan hænger noget på døren, ellers skal det godt blive sådan lidt hvidt, eller sådan lidt kedeligt. Og der skal nok komme en video, hvor jeg viser alle mine tasker, sådan en taskesamling. Okay, hvis vi så lige rykker til siden, så har jeg mit spejl stående. Det her spejl, det er fra IKEA, og det er bare med sådan en træ. Ramme rundt om, det synes jeg bare er mega pænt. Ovenover har jeg mine to lamper til at hænge, som er to af de her pærelamper fra Minto. Og ja, det er egentlig bare sådan der min hovedbelysning herinde på mit værelse. Så har jeg også en lyskæde, men det er egentlig det eneste lys, jeg har. Og nede i hjørnet, der har jeg min makeup-punkt, hvor jeg bare lige har de sådan makeup-ting, jeg bruger til hverdag. Fordi jeg sidder altid her og lægger min makeup om morgenen, og ja, så er det bare lidt smart, at jeg lige har det, jeg bruger sådan lige ved siden af. Hvis vi så rykker videre, så har jeg mit natbord stående. Eller sådan, det er faktisk bare et lille bord. Det er købt i Søsterne Grene for 100 år siden, så jeg er nærmest 100% sikker på, at man ikke kan få det længere. Ovenpå her, der har jeg min Marshall højttaler. Den er jeg mega glad for, og jeg bruger den faktisk ret tit. Den spiller bare mega godt og kan spille sindssygt højt. Det har jeg altså ikke lige behov for inde på det her miniværelse, men jeg kan huske, at jeg har holdt nogle fester engang imellem, hvor at det eneste, vi har brugt, det er den her, fordi at den bare spiller så højt. Heromme bagved, der har jeg faktisk nogle ørepropper, fordi at det er bare fedt, hvis skraldebilen lige pludselig kommer, eller fuglene kvider alt for meget, eller mine forældre larmer og støvsuger. Så det er altså godt lige at have sådan nogle her, sådan lige ved siden af med sin seng. Og så har jeg bare min plantestunde her, som er sådan en palme, tror jeg. Den er i hvert fald ægte, og den er købt i IKEA for sådan over et år siden. Jeg prøver at passe godt på den. Det er bare lidt svært. Jeg ved ikke, jeg bander den virkelig, men der er bare to stænger, der er gået død. Så kommer vi til min seng, og det er en helt normal sådan boksmadras. Det er en halvandemandsseng. Jeg tror, det er den, der er 1,60 eller så 1,40. Den ligger jeg dejligt i, og hvis jeg for eksempel har nogen over at sove, nogle veninder eller noget, så ja, så er der også plads til dem, så jeg elsker at have sådan en her. Også fordi sådan der, jeg ved ikke, om jeg er den eneste, der bare sådan der, når jeg er på mit værelse og liv, så er jeg i min ting. Jeg er ikke sådan andre steder på mit værelse. Jeg har sådan noget sengebetræk over. Det tager jeg så kun over, når jeg lige skal gøre noget ud af det, eller hvis jeg får gæster eller noget, eller bare gøre rent generelt. Men det her sengebetræk, det er fra IKEA. Eller hvad hedder det? Sengeovertræk. Det er ikke sengebetræk. Senge tager over os dyner og læn. Nej. Åh, nu lyder jeg mega dum. I ved godt, hvad jeg mener. I kan godt se, hvad det er. Så har jeg her min dyne. I kan også, jeg viser min dyne. Så har jeg mit sengebetræk. Hvis I har set den video, hvor jeg viser, hvad jeg fik i fødselsdagsgave, så viser jeg også, at jeg fik det her sæt sengebetræk, som jeg så har taget på nu. Og det er fra By Nord, og det er i den her flotte grå farve. Og her bag mig har jeg bare nogle tilfældige puder. Jeg ved, at den og den er fra IKEA. Og så har jeg nogle... Jeg ved ikke, hvor de er fra. De er old gamle. Hvis vi går hen i det her hjørne af mit værelse, så har jeg min hægestol stående, som jeg fik i sådan 14 års fødselsdagsgave. Det er egentlig ikke fordi, at jeg sidder i den. Jeg har sådan et brunt lammeskind fra IKEA over, fordi det synes jeg bare er pænt. Så har jeg nogle tæpper liggende, og så plejer jeg egentlig bare altid at ligge mine skruetasker. Her hen i hjørnet, der har jeg min reol stående, og den er købt i IKEA. Der er sådan en træplade her, og så her er der bare sådan noget gitter. Jeg synes, den er mega pæn. Jeg elsker det der industrielle og rustikke udtryk, som den har. Ovenpå, der har jeg bare sådan et spejl. Så har jeg sådan en skål med alle mine ure i.
Og så har jeg bare en plante her, som er den, der hedder Monstera-plante. Den er bare købt i Planteland. Bagved, der har jeg et maleri faktisk, som er fra en, der hedder Line Jensen. Og det er bare mega sødt. Jeg fik det i julegave. Der står bare, det bliver en mega god dag. Og det er sådan lidt det motto, jeg har, hver gang jeg vågner. Det er bare, det bliver en god dag. På næste hylde her, der har jeg min parfumestående. Den der hånd fra Hage, som I nok alle sammen kender, fordi den var mega populær engang. Så har jeg nogle duftepinde stående, så duften er sådan taget ud af dem, så der er ikke mere sådan vand tilbage, men jeg synes bare, den er ret flot sådan stående. Og så har jeg den her betonoverflade, hvor jeg bare lægger alle mine smykker. Så har jeg sådan nogle øreringe og alle mine halskæder og sådan en lille, jeg tror faktisk, det er et askebæger. Men jeg fik det i julegave for et år siden. Ja, der har jeg egentlig bare min ringe i. Så ja, det synes jeg også er vildt pænt. Også igen det her lidt rustikke look. Hernede under, der har jeg sådan en her trækasse, som er en trækasse, der bare er sådan en kasse, som min mor og far altid har haft. Nede i den, der står min makeup i hvert fald, og det er sådan der, det er sådan måske ikke det, jeg lige sådan bruger til hverdag, men ja, der er det ikke, fordi jeg har ruttet særlig meget op i det, fordi faktisk har jeg ikke særlig meget makeup. Jeg sådan, kan meget godt lide at bruge det, som jeg kender, og som jeg ved fungerer godt. Men den her, den er om noget, man kan kalde rustik. Jeg tror, det er sådan en gammel kasse for sådan noget skokrem, står der på. Jeg ved, at man kan få sådan nogle her kasser i sådan genbrugsbutikker og sådan nogle loppefund og sådan noget der. Allernederst, der har jeg min awards, jeg har vundet. Jeg har vundet 3 awards. Jeg har vundet Guldtuben 2015, hvor jeg vandt årets mest lovende, hvilket betyder sådan upcoming YouTuber. Så har jeg min Guldtuben 2016, hvor jeg vandt årets budskab. Nok den, jeg er allermest stolt af, fordi den var blevet sådan stiftet med børns vilkår og sådan var delt ud specielt til mig og sådan noget der. Og så har jeg min årets gennembrud, som jeg vandt til The Voice 2016 i Tivoli. Det var sindssygt. Altså sådan, jeg tror aldrig, jeg har prøvet noget lignende. Kæmpe oplevelse, det var så fedt. Jeg har en vindueskarm, og jeg har en plantestunde her, som er en plante, jeg fik i gave til min boglancering af min managers fra Splay. Så har jeg 2 fake lys, som jeg bare elsker, sådan der, når det er mørkt og tændende. Jeg synes, det er så hyggeligt. Jeg har seriøst en obsession med mysterielys, og så er det bare luksus, at de ligesom ikke går ud. De kan bare blive ved. Så har jeg en sød kaktus, jeg også fik i... Det var også sådan en boglanceringsgave af noget fra nogen fra min familie. Og så har jeg faktisk min BO-højtaler liggende lige herovre, som er en højtaler, jeg fik i fødselsgave af min far. Så den kan man lige nappe fat i, hvis man skal ud af døren og skal bruge den. Det sidste, vi kommer til, er mit skab. Og jeg er så heldig at have et indbygget skab, så jeg ikke skal bruge noget plads på at have et skab stående. I den første låge her, der har jeg hylder, og der har jeg bare sådan nogle trøjer og bukser og sweater og sokker, undertøj, nattøj, træningstøj, sådan nogle der ting. Og herhenne, der har jeg sådan noget, hvor at der er bøjler. Jeg har til sådan mine jakker og så til mine sådan trøjer og kjoler og sådan noget. Nederst har jeg nogle bøger stående, og så har jeg sådan en pose med sådan nogle lidt rode ting, som man alligevel ikke kan smide ud, men ja. Det her er det faktisk ret sjovt. Det er sådan der min tidslinje af billeder for mit udseende. Altså hvordan det bare har ændret sig igennem årene. Og det synes jeg bare er mega griner at se på. Så der er faktisk helt fra vuggestuen, tror jeg, og så børnehaven, og så fra 0. til 1. G. Så det er ret griner, at jeg har fået samlet alle klasser sådan, og det er bare sjovt at se, hvordan man har sådan udviklet sig igennem årene. Også bare, man kan virkelig se, som virkelig se, at der bare sådan bare sket meget fra 9. til 1. G. Så det synes jeg er meget grinerende at sige. Også bare, altså det lignede mig selv i 3. klasse. Jeg ved ikke, hvad jeg lignede sådan der. Mine tænder, jeg bliver også kaldt valros og sådan noget folk. I hvert fald så kan jeg love jer, at i næste måned, så kommer der en video, hvor jeg fortæller alt om mit tøj og sådan min garderobe. Og jeg tror, jeg kalder det sådan en garderobetag, eller sådan et indblik i min garderobe. Der vil jeg blandt andet vise jer alle de items, som er ekstremt, ekstremt efterspurgt på min Instagram. Og generelt bare mine sådan yndlingsitems og alt sådan noget der. Den sidste ting, 2 sidste ting, som vi mangler faktisk, det er her. Der har vi Bamse hængende. Det er bare fordi, at jeg har en intern ting med Bamse og kylling med min familie. Og så en dag, så kom jeg hjem, og så hang den der, og det har den bare gjort lige siden. Så ja, det er meget sød. Og hvis I kan se, så her, der har jeg en Buddha-stunde. Det er egentlig ikke fordi, at jeg er religiøs på nogen måde, men jeg synes bare, at den er ret sød sådan at have, fordi sådan ønsker mig held og lykke, hver gang jeg går ind og ud. I hvert fald så var det alt for min roomtour 2019. Jeg håber, at I måske har fået noget inspiration til, hvordan I måske kan indrette jeres værelse, eller ja. Det er ikke fordi, at sådan, jeg har lavet sindssygt meget om på det siden sidst. Der er bare sådan nogle få ændringer, og så fordi den var mega efterspurgt, så tænkte jeg,
Why not? Tak fordi I så med. Jeg håber selvfølgelig, at vi ses i alle mine fremtidsvideoer. Hej hej!